Og velkommen til den her video. Den her video, det kommer til at være endnu en video i min AliExpress. Videoen, jeg filmer i dag, det kommer til at være endnu en video i min AliExpress kollektionsserie. Og det kommer til at handle om uger i dag. Så fordi jeg har sådan virkelig mange uger for AliExpress, så bliver jeg nødt til at dele det op i sådan tre videoer. Sådan part 1, part 2, part 3. Og jeg er blevet så afhængig af at købe uger for AliExpress, fordi at jeg har fundet ud af sådan nogen, der er vildt god kvalitet og sådan noget. Og hvilke sælgere jeg skal købe fra og sådan noget. Så derfor så havde jeg virkelig lyst til at dele med jer, hvilke uger jeg har købt for AliExpress. Så som sagt, part 1, det kommer til at være mine uger, fake uger fra AliExpress, hvor der står Michael Kors på. Og part 2'eren kommer til at være med Marc Jacobs. Og 3'eren kommer til at være med Daniel Wellington. DW. Og de er også bare vildt flotte. Og ja, alle de uger, jeg har købt her, de er bare vildt god kvalitet og vildt flotte. Man kan næsten ikke se forskel på de fake og de rigtige, hvilket jeg synes er vildt fedt, fordi alle var sådan, wow, du har godt nok mange Michael Kors uger og sådan noget, hvordan har du råd til sådan noget? Og jeg var sådan, ja, jeg købte fra AliExpress for sådan 60 kroner eller sådan noget. Og nogle af de her uger har endda kostet under 60 kroner. Virkelig, alle de her uger har kostet under 80 kroner. Det er helt sindssygt, hvad man kan få fra AliExpress til en vildt god pris. Men man skal dog også være lidt opmærksom på, at det ikke er alt fra AliExpress, der er vildt god kvalitet. Så selvom de viser et eller andet billede af et eller andet lækkert produkt, du finder fra AliExpress, så er det ikke altid, det kommer hjem i lige så god kvalitet og ser ud, som det gør på billedet. Så det skal du lige være opmærksom på. Du skal huske at tjekke feedbacken og hvor mange ordre den har fået og sådan noget, ikke? Og hvor mange stjerner den har og sådan noget, og ja. Nå. Men lad os bare komme direkte ind i den her video, lad os hoppe ind sammen. Så de fake Michael Kors-ure, jeg vil dele med jer i dag, der er to forskellige slags. Den ene er med sådan nogle diamanter, og den anden er bare sådan basic et. Jeg har dem med diamanter i guld og i sølv. Jeg kan fortælle jer om det her først. Jeg giver jer også lige sådan nogle close-up, så I ligesom kan se, hvordan det ser ud og sådan noget. Fordi det er lidt svært at se på afstand. Jeg tror, det ægte Michael Kors har lavet et ur præcis med en til, sikkert i ægte guld eller et eller andet. Og det er det her selvfølgelig ikke, fordi man kan ikke få et ægte guldur til under 80 kroner. Men jeg synes, det er vildt godt kopieret af, hvem der har lavet det her ur. Som I kan se, så er der diamanter ved tallene, hvilket giver sådan lige lidt ekstra. Og jeg synes bare, det er vildt flot. Der står Michael Kors, og puha, der er ikke så meget dårligt at sige om de her ure, vil jeg sige. De tre små urskiver inde i uret virker desværre ikke, hvilket jeg er lidt ærgerlig over, men ja, altså det skulle nok vise noget med dato, og jeg ved faktisk ikke, hvad de to andre skulle vise, men i hvert fald dato og sådan noget, det virker ikke, men uret virker som det skal, altså sådan, hvad klokken er og sådan noget, ikke? Det her det er også et relativt tungt ur, synes jeg. Nå, men hvis vi ser på, hvordan man åbner det her ur, så åbner man det her. Man trykker ligesom de her to dæmser ind og åbner der. Og som I kan se, så står der Michael Kors på den ting, man åbner med. Så når man åbner uret, så kan man ikke sådan helt få det adskillagtigt, hvis man kan sige det sådan. Der er hele tiden sådan et jernstykke ind imellem. Eller hvad det er. Jeg ved faktisk ikke, hvad det her er for noget. Er det jern? Jeg ved det ikke. Ups. Men i hvert fald, man kan ikke sådan skille det 100% ad, hvis I forstår, hvad jeg mener. Man lægger heller ikke mærke til det der ekstra jern, der sidder derinde. Eller jern, eller hvad det er. Bag på uret, der står også Michael Kors, all stainless steel, et eller andet andet nummer. Så de har virkelig gjort meget ud af at kopiere det her, selv når der står Michael Kors bag på selve uret. Jeg synes bare, det er en vildt god kopi af Michael Kors uret. Og yes, jeg er bare vildt glad for det, og jeg har brugt det så meget. Folk tror, det er ægte, og det er bare vildt smukt. Uret var pakket ind i sådan noget plastik med sådan nogle bobler i. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, et eller andet bobleplast eller sådan noget, jeg kan faktisk ikke huske det. Men det var pakket sådan okay godt ind. Det var ikke lige sådan nogle bokser eller sådan noget, men ja. Det var ikke gået i stykker, der var ikke kommet nogen ridser i, hvilket jeg synes var rigtig dejligt. Der var også noget plastik hen over uret. Så som sagt, så er der ikke rigtig noget dårligt at sige om det her ur, undtagen at de der tre urskiver ind i uret. Det virker ikke rigtigt. Men hvem lægger mærke til sådan noget pjat? Jeg ved det ikke. Så hvis du overvejer at købe det rigtige Michael Kors-ur, så synes jeg helt klart, at du skulle tjekke det her ud. Måske før du køber det, fordi hvis du ikke er helt sikker på, hvor meget du kommer til at gå med ur eller et eller andet, så synes jeg faktisk, at du skal prøve at købe det her i stedet for, fordi at du sparer sådan flere hundrede kroner. Og ja, hvis du prøver at spare nogle penge, så køb det her i stedet for, fordi det er vildt smukt og god kvalitet, virkelig tungt. Der er ikke rigtig nogen sådan fejl ved det, udover at de der urskiver ikke virker.
hvilket er lidt nederen, fordi det ville have været sådan perfekt, hvis de havde virket. Men jeg tror alligevel ikke, jeg ville bruge det særlig meget, så jeg synes egentlig, det er okay, men det er bare lige sådan. Så jeg ved, at det indeni, det virker ikke rigtigt. Selvfølgelig virker klokken og alt det der, men de der datoer og de der andet, det virker ikke. Og som sagt, så købte jeg også dette ur i sølv, hvilket jeg har lige her. Og det er som sagt det samme, så der er ikke rigtig så meget andet at sige om det her ur. Samme åbning, der står Michael Kors på. Det her ur, det er ikke sådan blevet lavet 100% rigtigt, tror jeg ikke, fordi at, der er et eller andet skruer, der ikke rigtig vil sidde ordentligt, hvilket hiver fast i mine trøjer og sådan noget, så det er faktisk, jeg har ikke kunne bruge det her ur særlig meget, når jeg har haft lange ærmet trøjer på, hvilket jeg synes er mega irriterende, fordi jeg synes ellers, det er sådan et flot ur, men ja, de hiver bare fast i mine trøjer og sådan noget. Michael Kors står heller ikke knivskarpt på det her. Og det var en derfor samme sælger, og jeg undrer mig virkelig over, hvordan der kan være så stor forskel. Men det er stadig smukt. Det er lige så god kvalitet som det andet, lige så tungt og sådan noget. Der er bare lige de der skruer af en slags, der ikke rigtig sidder ordentligt i. Og så står Michael Kors her i åbningen heller ikke knivskarpt. Selvom det er for samme sælger, så kan der sagtens være forskel fra den ene ordre til den anden, hvis du bestiller det en måned efter, eller bare at firmaet ikke har lavet det ordentligt nok, eller et eller andet. Man kan være uheldig. Så jeg har nok været lidt uheldig med det her ur, da skruen og alt det der ikke rigtig fungerer. Og som sagt, så kan I tjekke det ud ved at gå ned i beskrivelsesboksen og klikke på linket dernede. Og det er præcis det samme link, som jeg har brugt til mine ure her. Så sidst, men ikke mindst, så har vi dette Michael Kors ur i rose gold, og det er bare en vild flot farve. Det ligner ret meget de andre to, men dette ur har ikke diamanterne, det har metallene, som de andre to havde. Der står Michael Kors på, ligesom de to andre. Den har de samme åbning som de to andre. Der står Michael Kors på åbningen. Der står Michael Kors nedenunder uret. Det er sådan lige så tungt som de to andre. Urskiverne inde i uret virker heller ikke ligesom de to andre. Dog er der til forskel, at datoen på det her ur, det virker faktisk. Der er sådan en lille firkant, hvor man kan indstille datoen på det her ur. Hvilket jeg synes er faktisk ret cool, fordi at det er da meget sejt, at man ligesom lige kan tjekke også datoen, mens man også lige har klokken på sig. Ja, yep. Der er bogstaveligt talt intet dårligt at sige om dette ur. Som sagt, så har jeg linket til dette også nede i beskrivelsesboksen. Og ja, jeg tror, det var alt for den her video. Der er ikke rigtig noget dårligt at sige. Hvis I er interesseret i flere fake billige ure, så skal I bare se med i min næste video, hvor jeg kommer til at vise jer nogle Marc Jacobs ure. Og de er lige så billige som disse Michael Kors ure. I burde glæde jer, fordi jeg har nogle vildt smukke ure til jer næste gang. Og som sagt, så kommer jeg også til at vise jer nogle Daniel Wellington ure. Nogle falske nogen, som koster sådan 30, 40, 50 kroner. Det er vildt, hvad man kan få fra AliExpress. Og jeg håber bare, I nød den her video. Og jeg håber, vi ses igen. Og I må meget gerne subscribe, fordi så er jeg sikker på, at jeg ser dig igen. Jeg ser lidt bleg ud i dag, synes jeg. Lige meget. Vi ses i min næste video. Hej, hej.